Det er staten. Jeg er godsejer. Lige inden kongen indførte demokratiet i Danmark, har delt han hele landet op mellem sine venner, og min bedstefar, han var kongens gode ven. Så derfor, der er jeg nu et slot og 10.000 hektar på Midtjylland, for den lille sum er 0 kroner. Men jeg har ikke fået nok af Danmark. Lad os se, hvordan jeg kan få noget mere. Jeg ringer sgu lige til Landbrugsstyrelsen. Ja, hej, helt hypotetisk navn. Hvis jeg dyrker jorden, så kan jeg sende en opkrævning til staten, og så har jeg ret til nogle penge. Det er en god start, men 10.000 hektar, det er meget. Men hvad nu, hvis jeg dyrker noget simpelt, der bliver spist af nogen, som er rigtig sultne? Jeg skal have fat i nogle dyr. De spiser meget. Og det gode ved at bygge en svinestald, det er, at jeg kan kræve 7 millioner kroner allerede inden jeg er gået i gang. Lad os ringe til Landbrugsstyrelsen. Hey staten, kan jeg få 7 millioner kroner til at bygge en svinestald? Ja, altså, jeg har du ret til, kan jeg se her, så... Ja, hvad siger du? Hvor mange millioner? Jeg har et problem. På min jord, der er nogle vandløb, som gør det lidt besværligt at dyrke det hele. Vandløb, de har det jo med sådan at sno sig igennem landskabet, så der kan være liv og fiskeyngel i hjørnerne. Men hvis nu jeg kunne rette det her vandløb ud, men de er nok dyrere at rette ud. Jeg søger staten om 10 millioner til det. Hey staten, jeg har nogle vandløb. Dem vil jeg gerne have rettet ud. Og det har jeg jo ret til. Ja, det kan jeg se, du var ret til. 10 millioner. Og så er det også slut. Altså, vi har ikke flere penge. 10 millioner kroner. Og nu er min jord også mere værd, fordi den er lavet til produktion. Der er friværdi lige der. Okay, jeg har nogle svinestal, og mine vandløb, de er rettet ud, så jeg har nogle store firkantede marker og noget jord, som jeg kan dyrke på. Det er perfekt. De svin der, de spiser meget. Det bliver dyrt, mand. Men heldigvis, så kan jeg få staten til at betale for at dyrke det foder, som jeg skal bruge. Gratis mad til grisene. Hektarstøtte for the win. Ja, jeg ved godt, hvor du ringer. Jeg skriver checken nu. Okay, al gylden fra svinestallene, den spreder jeg ud over markerne for at få en masse foder. Og så spreder jeg sprøjtegift på markerne, sådan så at det kun er mit foder, der optager den her gylde. Ja. Shit, men alt det her gylde, det har gjort, at mine vandløb, de er fyldt med slam og alger, så nu skal der grødeskær, så der skal ryddes op en gang imellem, for at mine marker, de kan komme af med al regnvandet. Ja, staten, kan I ikke lige betale for at vedligeholde mine vandløb? Ja, det har du ret til. Men altså, vi har også et problem med alt den gylde og den gift på markerne der. Altså, du ejer jo hele Midtjylland. Det gør altså, at der er lort og gift i drikkevandet. Så det koster en formue for os at rense det, så kunne du ikke lige sprøjte bare lidt mindre rundt omkring de der drikkevandsboringer? Altså, der er ikke noget her i verden, der er gratis, men hvis du betaler mig 5 millioner kroner, så er jeg godt, at man gør så meget gift ud der, hvor I pumper jeres drikkevand op. Ja, det har du vel også ret til. Nu har jeg en masse svin. Vil I købe noget af det svinekød? Altså, vi har faktisk allerede 10 gange flere svin, end vi selv kan spise, så kan du ikke sælge dem til nogle andre? Hvad gør vi så? Kunne vi ikke få nogle penge, så vi kan sælge det til Kina måske? Du ved, sådan lidt millioner til noget markedsføring, nogle gode reklamer og sådan noget der, du ved. Altså, det har du vel også ret til. Men altså, vi har også en anden ting. Noget af den jord, som der er fuld af gift og gylde, den er vi sgu nødt til at gøre noget ved, fordi økosystemet, det er ved at bryde sammen. Så folk, de bliver syge af at bo ude i al den ammoniak der, som er i systemet nu. Jo, jeg kan godt stoppe med at gøre det på lidt af den, men altså, du ved godt, det kommer til at koste dig. Ja, men altså, vi er jo nødt til det. Men altså, du skulle også bruge noget strøm til at opvarme den stald der, noget diesel til at høste de der marker, så der kan vi vel få lidt afgift tilbage igen, sådan, så der bare bliver dækket en lille smule af det tab her, som vi har med dig. Ja, jeg vil hellere give nogle penge til min lobbyorganisation, fordi de skal nok sørge for, at de der afgifter, som almindelige ikke godsejere betaler for deres benzin og så videre, det slipper vi for. Altså, vi er jo næsten kongelige, hvis du tænker over det. Vi er jordejere, så det betød noget engang. Okay, men så skaber det vel nogle arbejdspladser til folk, der bor ude i det område der. Altså, vi ansætter sådan nogle østeuropæiske medarbejdere på sådan nogle praktikordninger. Er du klar over, at en dansker vil have 100 kroner i timen? Så har penge til det, mand. Hvorfor er det egentlig, vi har den svineeksport der? Ja, hej Søren. Ja, nej, jo, ja. Jeg har ikke så mange spørgsmål. Ja, det er godt for klimaet, det han gør, ja. Ja, jeg har sendt regningen nu, så ser jeg på det. Ja, jeg skal nok huske, at det er godt for Danmark med det eksport der, ja. Ja, vi har jo tab på det hver... Ja. Så lader han på. Hvis du gerne vil hjælpe os, så gå ind på fud.dk.